skiller det sådan, så ser det fint. Okay. Maybe I'm late. No, few minutes. Så kom her. Okay, så kan jeg se. Bare lige kigge, hvordan det ligger. Så stegte kyllingehjerter og... Du skal ikke fuck min hjerne. Så. Det er så, fordi må I gerne bare komme ind med det samme. Så det er hovedret. Yes. Smukt. Yes. Noget blå. Kan ligesom man kan se kød. Så sådan lidt siden. Ja. Sådan her måske. Eller det. Yes. Sådan her. Vi har været Kan du rydde den? Gør det med dem her. Hvad siger du? Er det bedre lige at gøre det med de her sker? Eller Eller er det kun mig? Har vi den? Yes. Boghvedegrød med kyllingehjerter. Du fucker med mig hver gang. Og du har brugt 2. Yes. Og den der. Så kan jeg bare bruge spars, ikke? Og så vil jeg 2 desserter. Ja, tak. Godt. Det næste det bliver 2 af de der hvidesmars, så der skal vi have 6 stykker af de der urter igen, af de mindste, med marinade. Selina. Okay, smart, sorry, hvad sagde du? Det næste bliver også. Vi kører 2 aspargesmus, så vi skal have den der boks med de der pølser. 6 stykker af de mindste, og så med noget vinaigrette på. Må jeg godt, Jacob? Det er bare stærkt. Det er det. Bliver du her, Josefine? Ja, tak. Bare sådan mærke den, og så bare presse det sigte ned over i, så spiser det så fast. Så skal vi gerne dække hele hullet på den. Fedt. Det er fint. Så bare sæt det derovre, så ved du hvad. Bare sæt her? Ja, tak. Så samler vi bare alle desserttingene der. Okay, super. Og vi har 3 minutter der. Så om 3 minutter skal vi køre 4 hoveder og 2 minus gris. Og der har jeg en svamp til. Okay. Så skal 4 plader, så skal jeg 4 af dem der. Yes. Skal jeg lægge 4 klar? Vi har mad klar her. Hvad? Skal jeg lægge 4 klar dem her? Ja, tak. Det var bare, ja. Ja. Okay. Ja. Det er 1 af 5. Så jeg kan sætte mig ned igen. Ja. Okay. Skal jeg gå ind med den? Jeg kan faktisk godt lide det. Det er en venner. Du fik lige lyst. Ja. Josefine?
vi rydder på 3, så må du gerne forsigtigt sige til, hvad vi kan med kinost. Ja. Jeg kommer til at tro. Jo, det må du ikke. Ja. Jeg skal ikke